katten, mamma er der vældig godt at bo. Alle har det dejligt, for her tager vi den med ro. Skrummeren laver dansesko og bæren bærer brød, og aftensolen maler byen rød. Vi har trommer og trompeter, hvis du trænger til en dans. Og kardemomme, by og kæster spiller næsten uden stans. Hurra, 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 hurra for kardemomme by. Dette kan ikke blive ved at gå, her politimester Bastian. Nej, det kan det sandelig ikke. Hvad er det for resten, som ikke kan blive ved med at gå? Røverne har været i min butik i nat og stjålet 4 skinker, et fad med fingre, en halv gris og 5 meter med medisterpølser. Det var da kedeligt. Men hør her, kære slagter. Har du nogensinde arresteret folk, som har en løve? Nej, men jeg er heller ikke politimester. Og nu sidder de nok derhjemme og planlægger nye rævestreger. Og dåsen med ansjoserne. Hvor er pillerne? Hvor er brillerne? Frikadellerne og alle karamellerne. Jeg er sikker på, at jeg havde dem i går. Hvor er sæk og spand? Hvor er spæk og an? Hvor er Kasper? Hvor er Jesper? Hvor er Jonathan? Hvor er stol og bord? Hvor er syd og nord? Hvor er pengene, vi stjal fra vores oldemor? Jeg er sikker på, at vi havde dem i fjor. Det er komplet umuligt at finde noget. Mine sokker er og bliver borte. Det er nok løven, der er af dem. Ja. Oh, ja, altså evigt og altid det samme vrøv. Ingen vil røde op, og ingenting bliver gjort. Nej, jeg skal sige jer, hvad vi burde have. Hva? Vi burde have et damemenneske i huset. et damemenneske? Ja. Måske kunne vi stjæle en? Jeg tror, jeg kender en. Hvem er det? Det er tante Sofie, for hun skal være så utrolig flink til at lave mad. Ja, det var en mægtig god idé, Kasper. Nej, hun skal vist være meget galsindt. Åh, vi stjæler hende bare, mens hun sover. Vi lister os forsigtigt frem, når vi skal ud og røve. Dame tager vi med os hjem, for hvad kan vi behøve? Og husk at gøre fint i stad og lave mad til alle mad. Ja, godt vil vi have det, så længe vi kan. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, nu skal vi rejse en ny livet. Og hun skal vaske løvens tæer og ordne vores sager. Og hun skal stege flæskesvær, og hun skal bage kager. Og hun skal være havemand og hente øl og sodavand. Men nu skal vi være så dogne vi kan, både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, det er helt afgjort. Jeg tror, hun bor i det hus der. Sådan, nu er døren åben. Hvad er det for en mærkelig lyd? Det er bare for den Sofie, der snorker. Hun sover i køkkenet. Hun ligger i en hængekøje. Så tager vi bare hængekøjen af krogene og hugger hele mulevitten og tante Sofie i tilgift. Ja, den er i vinkel. Hjemme igen. Ja, vi hænger hængekøjen her. Det bliver spændende, når hun vågner.
er da et forfærdeligt roderi. Hvem bor i dette uordentlige hus? Det er bare os. Ja, så er det jer? Ja, det kunne jeg næsten regne ud. Og fy og føj og fy og føj om hvilket roderi. Her er så enkelt og beskidt som i en svinesti. Men nu skal Jesper hænge i og gøre pænt i stand. Og siden kan han komme ud og hjælpe Jonathan. Nej. Jo, og Kasper hugger brændende fyre op og koger vand. For her skal bruges vaskevand i balje og i spand. Når Jonathan er sort som kul og Jesper blå som blæk, så er det klart, at jeg skal vaskes af og vaskes væk. Nej. Jo, en skal have vasket ørerne og en have vasket tæer. En skal have vasket hår og hals og fingrene især. Og stræk og sæben ikke til, så tager Sofie fat. Med skruer, pulver, sand, papir, benzin og syrevat. Nej. Jo. Der kommer politimester Bastian. Kom gutter, vi gemmer os under sengen. Luk op i lovens navn. Næh, det var sandelig godt, jeg fandt dem, frøken Sofie. Hvorfor det? Fordi røverne har røvet dem. Men nu kan de trygt vende hjem og følge med mig. Nej tak. Jeg vil hellere være her. Jeg har det godt og sætter pris på at have nogen at være gal på. Nå, jamen, så kan jeg jo godt gå igen. Jeg vil meget hellere arresteres, end bo her i huset sammen med hende. Jamen, jeg har en plan. Ja. Ja, hør godt efter. Ja. I nat, når tante Sofie er faldet i søvn, ja, så røver vi hende tilbage, hvor vi tog hende. Det er en mægtig god idé, Jonathan. Trække, når den slags finder sted. For de er meget frække og har en løve med. Shhh, der kommer de. Vi lister os afsted på tog, når vi går ud og røver. Vi røver bare det, vi må, og det vi nu behøver. Nu ligger mørket over land i by. Sover alle mand. Vi drager med sæk og med spand. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, nu skal det gøre godt og bundt og bag igen. Hos byens bager går vi ind og røver kun lidt smuler. Lidt brød, lidt mel, et slikkepind og tusind sukkerkugler. Det hænder dog, at Jonathan vil have en honningkagemand. Men ellers så tager vi os kun en tår vand. Både Kasper og Jesper og Jonathan. Vi går lige ind. Vi må være musestille. Ja. Helt stille. Pebernøjer. Så, nu er I fanget. Bager, hæl røverne sammen. Du er nok ærligt. Og så afsted til politistationen. Goddag, røver. Jeg har altså været ude og røve igen. Ja, det har vi vel så. Det må jeg skrive op. Vil du være venlig at gentage det? Ja, ja det har vi vel så. Vel så. Ja. Søsterkærne, medisterkærne, ja, og to argumente, det bliver så fængsel i 48 dage. Det var længe. Nej, I skal nok få et hyggeligt værelse. Får vi også med? God mad. Åh, så gør det ikke så meget.
en sang med humør. For de tre, som var røvere før, de er fri, alle tre, som vi ser. Så her er ingen røvere mere. De gik mod gennem røgen for at frelse, at det bøjet de skal have. Helt hurra, hej og spær. Hurra, hurra. Vi vil have Kasper til brandmajor. Vi vil have Kasper til brandmajor. Ja, det har jeg altid ønsket mig. Så er den sag i orden. Kasper! Hvad for en Sofie? Kom her, vi løber denne vej. Hej, vent lidt, Jesper og Jonathan. Vi må være høflige. Goddag, frøken Sofie. Så må de undskylde, at vi kom til at stjæle dem engang. I var nu vældig tabre i dag. I ser, Kasper, i dag havde jeg blevet udnævnt til brandmajor. Frøken Sofie, der er en ting. Kunne de ja, tænke dem? Ja, det kunne jeg godt. Jeg mener, at blive brandmajorinde? Jo, jeg tror, jeg ville kunne lide det. Kasper er jo en meget modig mand. Undskyld, men der er vel ikke en af jer, der har lyst til at være bager, Svend hos mig? Det må blive Jonathan, for han er så utrolig glad for kager. Kan jeg, Jonathan, være bager? Ja, har du lyst? Ja, kan jeg begynde lige på minuttet? Gratulerer, Jonathan. Ja, nu er Kasper blevet brandmajor, og Jonathan er blevet bager. Hvad skal der så blive af mig? Hvad kunne du have mest lyst til? Jeg har altid vældig lyst til at blive cirkusdirektør. Ja, men cirkusdirektør, det er da en udmærket ting. Og det er grunden en skam af en by som Kardemomme ikke har et godt cirkus. Ja, og ved du, jeg har jo allerede en løve. Ja, et cirkus skal vi have. Men allerførst har I fortjent en hurra. Vores brandmajor er så reel. Han ejer en brændende sjæl. Vi får cirkus med flot direktør og en løve med vældige klør.